Det her er OnePlan FS. Mens han står der og hygger, så prøver vi andre at tjene nogle penge. Over de seneste måneder har vi oplevet en kæmpe vækst på sociale profiler. På tværs af Facebook, Instagram og TikTok har vi nu rundet over 2,1 millioner visninger og mere end 7.000 følgere. Det svarer til en samlet stigning i følgere på over 1200%. Vi er mega glade for, at der så mange har lyst til at følge med i hans tømmerarbejde og hverdagen generelt på byggepladsen. Velkommen til. Vi er tilbage på kanalen. I dag så skal vi filme med Samuel, OnePlan Tømmer. Samuel var nok en af de hurtigste, vi fik op på 5.000 følgere. Altså, de er så pisse sjov. Ja, true. Facts. Men i dag så skal vi filme, og så skal vi også noget andet om tak, Samuel. Ja. Hvad skal vi lave? Jamen, nu har du rendt rundt og filmet for håndværkere i 1,5 år, 2 år. Ja, pas mig. Der er jo mange af håndværkerne, der synes, at det er pisse sjovt lige at give dig en sømpistol i hånden. Ja, det har jeg prøvet. Ja. Og så får du lov at stå med den i 10 minutter, og det er røvsygt at glo på. Så i dag, der tager vi dig i lære. Så du skal ud, og så er du lærling i dag. Sindssygt. Ja, så det jeg faktisk har gjort, det er, at jeg har, du er fuldstændig uforberedt, og det er det, der er fedt. Jeg har simpelthen forberedt mig og snydt hjemmefra. Snydt hjemmefra? Ja, så jeg har lige pakket sådan en lærlinge starterpack her. Bang. Så der kom i noget ordentligt kluns. Har du merch, mand? Fuldstændig, mand. Hold nu kæft. Sindssygt. Jamen, hop ud, og så skift. Jeg skifter lige så. Og så skal vi til at ud og bygge lidt. Eller rive lidt gulv. Er de fede overhovedet, de er så? Skal vi shoe opening? Det er sådan, at man folder den op derude. Nå, yes. Helt fresh. Det er sandalerne, mand. Når der er huller i. Ja. Hvad siger chatten til dem, mand? Jeg er en død. Stærkt. Nå, men jeg skifter. Jeg skal det, mand. Det er vel indendørs, så vi skal ikke have den her jakke på. Det er for meget reklame, eller hvad? Nej, du kan bare tage den på. Nå, okay. Får jeg lov til at beholde lidt af mit eget i det mindste? Ja. Man hører, at den der mikrofon er tyk og tyk. Vi skal også forbi tanken. Jeg har mig et eller andet til ganen. Hvad plejer du at spise på tanken? Kanelsnegl. De er også gode. Da Q8 havde de der juleklejner. Juleklejner? Ja, kan de var gode, mand. De er gode? Ja. Dem kender jeg sgu ikke. Franske hotdogs. Jeg skal faktisk fortælle dig en sindssyg historie. Hvis jeg siger, at jeg engang det kommer du lige tanker med franske hotdogs. Hvis jeg siger, at jeg engang er blevet nægtet at købe en fransk hotdog, hvad siger du så? Er ikke sindssygt? Jeg var på tanken i... hold kæft, jeg har bare lyst til at smide dem under bussen. Circle K Blovstrød. Shout out. Ja. Hvad det hedder. Den er der ikke mere, men da den var der... Jeg arbejdede ude i området derude, og så tænkte jeg, jeg skal lige op og have noget frokost eller et eller andet. Ikke? Så kører jeg derop, og der er selvfølgelig en masse lækre svinepølse. Og så tænker jeg skal satme have mig sådan en bare en klassisk ristet. Ikke? Ja. Så siger jeg skal bare have en almindelig pølse, og så... en fransk hotdog, ikke? Så siger hun, må du godt det? Så står jeg lige og ligner et spørgsmålstegn, ikke? Så jeg sådan, hvordan svarer man lige på den der? Altså, hvad mener du? Må du godt tage, altså det er jo grisepølser. Så siger jeg, hvad fuck mener du, mand? Jamen, måtte jeg, det vidste hun tænkte bare, det måtte man ikke spise, når man nu var, og så sagde hun ikke mere, og så er jeg sådan, hvad er det, du prøver at sige? Jamen, er du ikke muslim? Nej, kan du ikke bare give mig min franske hotdog, så jeg kan komme videre? Det var sindssygt det der, mand. Jeg har brugt 10 minutter på at diskutere med hende der, mand. Det var sindssygt. Og siger hun ikke bare, giver? Ja. Nå, det må jeg sgu sige, det har jeg sgu ikke prøvet. Nej. Og det var faktisk, det var klokken 9-10 stykker. Så det har ikke engang været frokost endnu. Og så, da vi så skulle have frokost, så arbejdede vi et sted med en kantine. Og så gik vi op i kantinen, og så var der sådan nogle gryder, det lignede bare sådan en, fængselsgrøde, ikke? Ja. En blendet kanin eller et eller andet, ikke? Jeg ved ikke, hvad det var. Men så går jeg så op, og så siger jeg til ham, der står med gryden, hvad skal der, eller hvad er der i her? Så siger han bare roligt, det er ikke svinekød. Samme dag, som jeg er blevet afvist at købe en fransk hotdog, får jeg at vide, at jeg har givet op på det der. Det er så sindssygt, mand. Så nu laver du dem selv derhjemme? Nu laver jeg dem selv derhjemme. Det er fandme stærkt. Ja, jeg er glad for blendet kanin personligt, og med pels helst også. Nå ja. Nå, men skal vi... Extra spice. Lad os køre. Nu kører vi ud til projektet, hvor jeg skal køre bilen. Du skal køre bilen. Fedt. Det er lærlingen, der kører. Manuel gear. Jeg har ikke købt manuel gear i fucking lang tid. Jeg kan ikke. Lad os gøre det. En transit. Transvestit. Du skulle lige til at gå på den anden side her. Velkommen i dyret, som jeg kalder Dorte. Den hedder Dorte, Den hedder Dorte. Okay, det er stærkt. Der er jo trailer på. Shit, mand. Ja.
Jeg er fucked på den her, kan jeg godt mærke. Så det bliver skide hyggeligt, det her. Det bliver fandme hyggeligt. Nu er det jo sådan, jeg har jo ikke forsikret dig i dag. Jeg har sgu min egen Det vil sige, alt hvad du laver af skader, det betaler du selv. Så vi stopper YouTube-videoen her. Er du klar? Jeg plejer altid at sætte den gear, når jeg holder stille. Hvad giver den i nu? Den er nok i anden, tror jeg. Okay. Og lad høre, hvordan den spænder. Der er også en håndbrems. Den er også Ja, sgu da. Hold kæft, den er stram. som man siger. Er vi klar? Vi er fuldstændig klar. Du kan snart skifte motorolie. Ja, men det har den sagt i 2 måneder nu. Ja, tak. Prøv lige at mærke, hvordan han rammer den kobling der, mand. Nej, hvor er det nøjeren. Totalt styr på det, mand. Ja da. Øj, hvor det lyder godt. Så er vi ved første stop. Vi skal lige hente noget ekstra kameraudstyr. Nu skal jeg lige, hvordan Så fanden... du den bare lige ud af gear. Trækker håndbremsen sådan. Til dem, der kommenterer på min bil, please. Ej, hvor fanden har jeg lagt mikrofonerne hen? De er ikke her. Hvad med at komme ind i den bil? Det er pissekoldt. Kom for helvede. Ind. Let's go. Hvordan lyder Porsche, når den blinker? Er det en sexy lyd? Det siger ikke rigtig så meget. Det er meget sådan tung lyd. Sådan en... Agtigt, ikke? Du har ikke taget solbriller med som... Det har jeg faktisk. Hvis du holder ind til siden lige om lidt, så har jeg faktisk taget noget pisse sejt med. Simpelthen no way, at jeg skal sidde i håndværkertøj og et par solbriller, mand. Så holder du bare lige ind her, så skal du bare lige se. Ved busstopstedet? Ja, hold nu ind. Cut the cameras. Håndværker. Nej, vi må holde alle steder. Bare vi sætter havariblik på. Kan du høre bremserne? Og det er bremserne, der siger Ja, sådan de der. skal bare lige skiftes på et tidspunkt. Jeg har simpelthen lige været ude og hente sådan nogle her, fordi jeg tænkte, jeg kunne ikke lade være. Vel? Ja. Så nu hvor solen skinner, så kan vi lige så godt matche. Ja, prøv at se der. Det er hårdt. Ja. Det her det er benhårdt. Okay, de sejler nok, Chris. De er mega seje. Det skulle sejle nok, du får skrællet her. Værsgo. Så kører vi. Så er vi fandme klar, mand. Nu er vi flyvende. De er så mørke, jeg ikke kan se noget, mand. Du har lige brokket over, at du heller ikke kunne se noget på grund af solen. Kan man stille lærlingen tilfreds? Trapperiblinger for helvede, ikke? Ja, ja. Det er bra. Skal lige sige, at jeg har speeder i bunden endnu? Kan du ikke mærke, hvor godt den trækker i forhold til Porsche? Oh shit. Du kan slet ikke følge med den der. Det kan være, at næste video, det skal være drag race mellem min bil og Samuels. Lad os gøre det. Det Men vil da fandme taktikken være for mit content. vedkommende vil jo være at pløje ind i siden på ham, så han ikke kan køre videre. Man skal sgu ikke hate på at være håndværker. Prøv lige at se en udsigt, man kører med. Ja. Altså, Har du aldrig kørt en varevogn før? nej. Det har du ikke? Nej, jeg tror faktisk ikke, jeg har. Jeg plejer altid at hakke til den, når man kommer ind i skoven. Der er sgu ikke nogen panser der. Det bliver ikke i dag, fordi at, så har du ikke en trailer på den her bil længere. Om jeg gør det også med fuld læs på trailer. Vi skal fremad. Vi skal fremad. Ah, Milwaukee-brillerne, de svigter sgu ikke. Nej, det gør de ikke. Så hvis Milwaukee vil sponsorere noget, så... Ringer jeg bare til OnePlan og ikke Burlund Media. Nu har jeg fandme fået meget reklame, mand. Og det må man jo godt, når man kører i en... det må man man godt jo faktisk lige- godt. Der er faktisk en undtagelse i forhold til det der med håndholdt telefon. Og det er håndværkere. Det må de simpelthen godt. Det står med meget, meget, meget små bogstaver i færdselsloven. Men Jamen altså, I kører jo også uden bakspejl, så det er jo fair nok. ja, og det er jo sådan, at man skal bakke det modsat. Ja, det siger du. Ja. Så nu skal de bakgear. Ja, og det er jo så, der skal Nå, jo lige okay, hive ja, forhuden yes. tilbage. Og nu kommer der en tilskuer, og så kommer du til at se rigtig dum ud. Ja, det... Og så kigger du i spejlene. Hvad foregår der? Kommer traileren med, så er det et godt tegn. Gør den det? Det gør den nemlig. Ja, ja. Og så retter du lidt op, bakker videre, retter lidt mere op. Og så drejer du lige over igen. Ja, og du bliver bare ved. Du bliver Ja, bare ja. ved. Du bliver bare ved. Du bliver bare ved. Og du bliver ved. Og du bliver ved. Og du bliver mere ved. Ja, ja. Du bliver mere ved. Bliver Hold mere ved. kæft, det er stærkt. Og så det her. holder du der. Bum, så skal vi have kameramanden ind igen, mand. Wow! Det var sindssygt, det der. Max god bakning, mand. Ja, tak, mand. Skriv lige i kommentaren 1-10. Jeg siger 11. Det var en solid 8, vil jeg sige. Kom nu ind, mand. Kom ind. Nej, hvor er det sindssygt, det er. Hvordan har vi det i tøjet? Ved du hvad, jeg har faktisk begyndt at vende mig lidt til det. Ja. Bukserne er ikke så stive mere. Skal du se her. Nu er det ikke noget, jeg normalt bruger. Jeg har allerede smadret min hørelse. Men du skal have sådan et sæt der på. Yes, sir. Så skal jeg lige ind og aflevere de her super fede briller til lærlingen og se, hvad han siger. Ja. Nej, der er kommet materialer, mand. Skud ud til Davidsen for hurtig levering. Shout out. Det er ikke reklame. Når du mener det ikke, eller hvad?
Jo. Nå, okay. Hvis jeg går med en booster, så ligner jeg seriøst en håndværker. Åh, for sagen. Skal det være min nye profilbillede, det her? Her, tag din booster, mand. Vi er klar. Skal ind og kigge lidt på det til en start. Jeg kan slet ikke forestille mig, at ham lærling kan tænke, når jeg kommer gående ind. Hold kæft, det larmer. Halløj! Er det ikke fede? Jamen, det er jo her. Vi har været i gang siden i går. Ja. At pille nogle gulve op. Ja, det er ikke helt en total renovering, men det er tæt på. Det er fandme tæt på. Så skal vi have lagt et undergulv, desværre uden gulvvarme, men det er så det. Og så et klikgulv til sidst. Så vi har sat nogle døre i, og så der var der ikke en åbning før, der var kun en åbning her. Den her, den skulle så lukkes af. Vi har køkken derude. Så køkkenet rykkes derindefra. Så det kommer til at spille på et eller andet tidspunkt. Det eneste, der pisser mig lidt af, det er, at vi fandt ud af i går, at der lå... Hvad fanden er det? Kattegrus, eller hvad? Ej, det er Leka-kugler hedder det. For helvede bruger man det? Ja, men det er noget, som er isolerende, men ikke særlig isolerende. Ikke når det ligger i den mængde der. Hvorfor man har lagt det i gulvkonstruktionen, det ved jeg ikke. Der ligger isolering i resten af den. Men det er pænt træls og skåret det op. Nu skal vi lige ind i zonen her, og så er du altså skal jeg smadre det der? Nu er du simpelthen lærling, så det der, det skal smadres. Det skal hakkes op, det der. Sindssygt, okay. Jamen altså, jeg er klar. Er du det? Er du klar? Hvad er det, jeg laver, mand? Altså, hvordan man starter med at brække det op? Ja, ligesom... Koben? Ja, nej. Har mistet 1 million kroner? Ja. Nå. Jo, det kan du, men så er du ligesom alle de der gør det selv mennesker, der tror, de kan det hele, man. Og så står de og brækker gulvet op med koben i. Altså, jeg er jo også et gør det selv menneske. Jeg kan bare ikke finde ud af noget. Nej. Det er surrøv. Men hvad gør man så? Ja, skal vi finde lortet til det. Er det sådan en sav, eller hvad? Ja, det er nemlig. Det er sådan en bad boy, man skal bruge. Hvad er det, den hedder? Kan du huske den fra sidste video? Skal jeg, altså kælenavnet? Det er simpelthen kælenavnet, vi bruger ikke de rigtige navne. Det var harpikken, ikke? Det er nemlig harpikken. Let's go. Og rigtigt hedder den? Den hedder rigtig bajonetsav. Yes, sir. Ja. Det vil sige. Det er simpelthen den. Hvor skal man starte henne? Altså, er det sådan, jamen, jeg tror faktisk måske, vi skal prøve at starte herinde. Okay. I stedet for. Der har vi også snydt lidt. Kan du se, hvor smart det her det er? Wow. Ja. Ja. Men det er fordi, hvis du skal gå og brække det op med koben, du bruger rigtig lang tid på at få det skilt ad fra hinanden. Og, ja. Så man skærer lige først, og så? I stedet for, så skærer vi det ud i nogle felter, og så får vi det ud på den måde. Ikke? Ja. Så nu har vores pivhamrende dygtige lærling allerede snydt lidt. Jeg vil vise dig, hvordan det fungerer det her. Ja. Der kører sådan nogle sømrækker her. Ja. Prøver vi lidt at sigte efter, at vi får skåret imellem og ikke rammer ned i dem, ikke? Så bliver det altså en hård tur at køre med den der stiksav der. Ja. Så det er egentlig bare at smide den ned her. Brillerne på. Tage hurtigt brillerne på, så det går lidt hurtigere. Jeg har ikke høreværn på. Så kan du få lov til at køre resten af turen. Jeg henter lige høreværnene for safety. Ja. De er faktisk ikke dumme at gå i, de her sko her. Ja, vi er nede og få en bøde online og arbejdstilsynet, eller hvad siger du? Findes det? Det ved jeg ikke. Hvordan fanden starter med det her lort? Du skubber lige op på den her. Ja, ikke en skid. Du skubber op på den her. Den der? Ja, den skubber du op på. Okay. Du skal holde fast på den samtidig, så flyver den ud af hånden på dig. Ja. Er du klar? Ja. Shit, det var vildt. Shit, det vibrerer meget i hænderne, mand. Holy shit. Kan man lige tage den her? Den er til gengæld sindssyg, den her. Den her klinge, ikke? Den ser nøje ud. Ja, den er hjernedød. Og så kan man lige... Ja. Det var et felt. Hvorfor bevæger lampen? Det kan være, at jeg ramte den. Nå, ja, okay. Det kan også være, at der kom så meget vind fra den, at den lige... Og der ligger sgu da også det der kattegrus der. Der ligger også det lort. Det tager en krig at skovle op, så det er mega fedt. Men så skal vi lige have brugt den her ud. Så tager du fat i den anden ende der. Jeg får sgu da splinter i. Ja, men det er også fordi, du har dillerhud på fingrene lige nu. Kontornusse. Nu skal du lære at have noget rigtigt i hånden. hård hud på. Hold nu Ja. kæft. Så er vi ligesom i gang, ikke? Kan du godt få den der Purlund Media Crew jakke af nu? Ja. Nu arbejder vi sgu ikke der mere. Arbejder vi ikke der med? Smid den sgu hen. Fredag kl. 14, der kommer min bil. Ja, tak. Kom med i bil. Ja, nej, det er 4 mere. Nå. Næste. Næste. Skal vi mere derinde? Ja.
Ja. Så kan du få lov at prøve at håndtere den der engang. Den er jeg lidt mere bange for, må jeg indrømme. Ja. Hvad skal jeg skære over? Du skærer den der bjælke derover. Hvor fanden skal jeg skære? Hold kæft, der er meget savsmuld i luften, mand. Så bare skær her, og så skærer du lodret ned, og så skal du ind og have fat i bjælken der og sørge for, at den bliver Så ned i revnen godt over. Ja. Jamen, vi er klar. Jeg glæder mig lidt til at se, om man flyver helvede til, fordi den er sindssyg, den her. Og spreden på først. Chatten klar til det her. Nu bliver det vildt. Jeg synes egentlig, jeg ligner sådan en håndværker, eller ligner sådan en idiot. Der er lidt håndværk over den, men... Okay. Er det bare altså herfra og dernede til? Nej, den anden vej fra vil jeg nok gøre. Okay. Den anden vej vil jeg vil nok vinde. Den her? Ja, det vil jeg nok. 3, 2, 1, Ebba! Det er fint. Ja, tak. Hold kæft, man. Jeg tænkte faktisk, du ville flyve af helvede til der. Så skal vi have den der op. Ja, så skal vi lige have skåret det her herover også, ikke? Den tager eksperten. Hvis jeg ikke har en splint, når jeg kommer hjem i dag, så har jeg ikke gjort det godt nok. Nej. Hvor er en splint endnu? Det ved jeg ikke. Når du har fået Rigtige fingre. hård hud på fingrene, ikke? Ja. Kan du se, den er sådan lidt, Den er lidt, ja. den er lidt flosset her, ikke? Når du ikke har pikhud på fingrene mere, så kan du bare gøre sådan her. Bruge dem som sandpapir. Og ikke sej? Det skal jeg ikke prøve. Nej. Nej. Skal jeg sgu ikke Du har prøve. kontorfingrene måske. Kontorfingrene, de har det sgu okay. Så skal vi bare have de andre også. Du skal bare lige have den her på også. Hvis du skærer den der. Er det samme som før? Ja. What the fuck? Er vi klar? Ej, det går galt. Samuel, jeg skal bruge din hjælp. Jeg kan ikke sætte den ned imellem revnen, mand. Det er sgu da røvskæv, den her. Det skal den være. Det skal den. Prøv sgu, jeg gjorde det. Fik jeg nogensinde sagt, at der var en risiko for, at der ligger nogle kabler et eller andet sted? Det er godt, jeg ikke har forstået endnu. Ja, det kan være, at vi hakker et over på et tidspunkt. Jeg hakkede 2 over i går. Nå, men de er slukket. De er slukket, kablerne. Ja, ja. Okay. Måske. Hvis du er heldig. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke så meget styr på, Du er ikke så meget elektrisk. på de der HFI-relæer der. Så det er noget med tosset, hvis ikke du snart lægger den telefon i helvede. Jeg føler lidt det her, ikke? Jeg føler lidt sådan noget, ligesom ham der brohave der, hvad kan jeg blive? Bare en meget mere whack version, altså det er sindssygt det her. Holy shit. Hvis der er nogen andre, der vil lave noget grineren med mig, hvor jeg skal være, det ved jeg ikke, noget jeg egner mig lidt mere til måske, så kunne det være meget fedt. Du er okay til det her? Ja, jamen jeg synes også, altså, jeg synes sgu egentlig det er okay. Bare lidt ærgerligt, at vi ikke har noget, hvor vi skal bygge noget op i dag. Men... Det tror jeg kun, du skal være glad for, for så kan jeg ikke rigtig ødelægge noget. Vi tager den sidste, og så kan vi prøve at lege lidt med det der Leica-lort. Du siger bare skovl. Ja. Fuck, hvor fedt, mand! Helt brændt den der klingen der. Har du nogensinde været ude for at skulle stikke noget langt og smalt ned i en revne? Nej, det tror jeg ikke. Hold kæft, der er meget støv. Du hoster slet ikke eller noget, mand. Nej. Har du bare sådan en filter? Sådan... Ja, men det er også, jeg rører både smøger og ja. Yes. Du har selvfølgelig taget dit dyreste ur på i dagens anledning. Shout out til Casio. Eller, jeg ved ikke, jeg kan ikke se, hvad det er på afstand. Det er bare for Timo, altså. Tak. Bum. Ja, så tænker jeg faktisk, at Så skal vi skovle, eller hvad? jamen, spørgsmålet er, om vi skal smide det op i traileren. Det er sgu da derfor, vi har den med, mand. Ja. Men skal vi gøre det? Ja. Det hele? Ja. Ja. Skal jeg lige vise dig noget smart, ikke? Ja. Når det ikke er verdens største trailer, det her, vel? The Burger! Har du spist med The Burger? Det gør jeg tit. Det smager hjernedødt. Shout out til The Burger, men det har jeg fandme også spist mange gange på kontoret. Det smager sindssygt. Hvis I ser den her video her, jeg vil gerne lave videoer for jer, hvis vi kan få gratis frokostordning. Så gør vi sådan her, ikke? Så sætter vi den på højkant. Herude. Får vi lidt højere trailer, så gør vi det samme i den anden, så kan vi bare fylde op helt herop til. Så når vi så sætter spænder rundt om, så presser det ind på det hele, ikke? Så man kører med 10 gange mere, og time is money, ikke? Time is money, shout out. See thing. Jeg tror, at tid og penge, det er ikke lige mottoet i dag, fordi hold kæft, det har gået langsomt for mig. Ja. Men altså, hey. Nu tog det også 1,5 time for alt det der forpulede fucking videogrej-pis ud, ikke? Lige præcis. Ej, vi har glemt noget i bilen igen. Hold nu kæft. Hold nu kæft. Det er godt med mine fingre, det her.
Så lægger du Hvor det op sker, på mand? kanten. Op på kanten. Altså sådan her. Ej, op på trailerkanten. Så skubber du den lige ind, så jeg kan skubbe den Jeg resten. bløder, Samuel. Kom nu. Hvad skal jeg gøre? Ej, kom nu! Hvad skal jeg gøre? Arbejdsskade. Han er allerede færdig, mand. Går I lære som tømmer gone wrong, mand. Og tager den bare selv. Mens han står der og hygger, så prøver vi andre at tjene nogle penge. Er der ikke en fagforening eller et eller andet, der vil hjælpe? Jo, du kan ringe til 3F. Så kan lige høre den her, mens jeg tænker over livet. Nå, det er jo ikke så store stykker, kan man sige. Kan jeg ikke få et par arbejdshandsker, jeg svær, det gør det ved et finger? Nej, det kan du ikke. Det må jeg ikke særlig tungt. Du kan tage noget af det her småtteri. Jeg tager småtteriet, det Femse noget. er ikke så skarpt. Jeg skal aldrig være håndværker, mand. Det er lort. Altså, synes du sådan oprigtigt, det er fedt? Ja, det er måske et dumt spørgsmål at være håndværker. Hvad? Synes du oprigtigt, det er fedt at være håndværker? Det ved jeg ikke. Bare en håndværkervirksomhed, Samuel. Jeg tror måske bare, lige sådan noget med nedrivning, synes jeg er meget fedt, fordi det skal man ikke tænke så meget. Så er det bare... Jeg synes altid, du skal hele tiden tænke, hele tiden næste træk. Okay, men hvis man nu gør sådan her, hvordan ender det så med at se ud, ikke? Ja, Og du ved, det er private hjem, det er folks hjem, man ligesom skal du flex. laver. Det er jo ikke, nu siger jeg medievirksomhed, men I leverer en video, og så er det ligesom det, ikke? Og den kan I hurtigt redigere, hvis der er en eller anden, der er utilfrids, ikke? Jo, det kan laves om. Der er ikke så meget her, hvis du har bygget, du har lavet 120 kvadratmeter gulvkonstruktion til en kunde, og det sutter. Skal du ud og lave det om? Ja, men det er rigtigt, så er du fucked. Ikke? Og det gider man ikke, så man er nødt til at tænke, okay, hvad så, hvis jeg nu gør sådan her og sætter den streg der, hvis jeg sætter gulvhøjden hertil, hvordan ender det så? Du bliver nødt til hele tiden at tænke, og det er også derfor, at lige når man så kommer ud og skal rive nogle gulve op, så er det meget nice, så skal man ikke tænke så meget. Så er også at køre løn og alt det andet lort, ikke? Det gør du sikkert også selv. Ja, det kender jeg godt. Det er, Så det er jo spændende. det er fedt. Jeg betaler heller ikke ham, der holder kameraet. Nej, men det er godt. Det skal heller ikke være sådan. Vi betaler heller ikke vores lærlinge. Så. Nå, ja. Super. Det er en joke. Bare lige have det sidste op her, så kan du få lov at komme ind og tage en skovl i stedet for. Det er måske lidt mere egnet til det der spring. Ja. For satan, det er fucking træk. Fucking noget. Gør du ondt i fingrene? Er du gal i surfbræt, mand? Jeg kunne godt have taget flere ting fra. Kan du mærke, at fingrene har det godt? Ja, men de gør så ondt, jeg ikke kan mærke dem længere. Jeg vil sige, det var rimelig hurtigt. Det er flækket, ikke? Jo. Det er sgu svagt. Kæft, mand. Lige den der, når man Det laver er, når du arbejder sådan her med hænderne, så bliver du god til alle ting, ikke? de kan mærkes lidt mere. Det forstår du ikke? Altså, det, hvis Jeg man synes, skal... du svarede lidt dumt. Hvad fanden? Prøv lige at se, hvordan han bærer den der. Hvis man skal pille i nogen, eller hvad? Ja, det kunne det jo eventuelt være. Nå, ja. Sådan noget gør jeg ikke. Nej, måske dig, der bliver pillet på, så... Eller på. Nej. Det er også en del af det, Christian. Håndværkerhumor. Den er lidt krasset nogle gange. Den er lidt krasset. Ja. Altså, hvis man laver videoer, så har man jo bløde fingre. Det kan jo også noget, kan det ikke? Jo. Men det var overhovedet ikke det, vi snakkede om. Nå, for helvede. Hvad snakker vi så om? Jeg sagde håndværkerhumor, det var også en del af det. Nå, ja, for satan. Jeg er så koncentreret på arbejde, men det kan slet ikke... Jamen, håndværkerhumor, det er faktisk, altså, det må jeg sgu indrømme. Det er den bedste humor, der findes. Det er det nemlig. Dansk håndværkerhumor, ikke? Skriv lige den bedste joke nede i kommentarfeltet. I har som håndværkerjoke. Kan du en? 3, 2, 1? Nej, det kan jeg ikke. Nå. Jo, jeg kan de der meget grimme og klamme, men Så ved jeg ikke, om vi kan have med i videoen. jeg tror heller ikke, vi kan have dem med. Men der er god på den der parat viden. Hvis du skal have en meget klam gussen joke, så Okay, kan du må jeg... godt sige den, og hvis den er for grim, så biber vi den. Okay. Skal vi tage en af de rigtig grove, eller? Jeg er nervøs for at sige, eller er det helt fuck. Ja, lidt. Prøv at tage den. Ja, kom bare. Fyr den. Hvorfor putter man altid babyen med fødderne først i blenderen? Det ved jeg sgu ikke. Man kan se dens ansigtsudtryk, når den bliver blendet. Okay, den var ikke så god. Det forstår jeg. Den var meget sindssyg. Det forstår jeg ikke. Det er jo bare sådan en psykopat-joke, jo. Det kan vi også. Det kan vi også godt sige, det er. Håndværkerhumor, det er jo en meget bred humorform. Der er sådan lidt til alle. Der er lidt af hver. Lidt for en Der er nær også kommet smag. nogle rigtig klamme nogen. Til gengæld noget, jeg synes, Også er bare sådan udtryk. som udtryk. Men dem kan jeg slet ikke begynde at komme ind på, fordi Okay. så... Noget, jeg til gengæld synes, der er fedt ved det her, ikke også, Samuel? Det er, at man godt bare kan svine sit tøj til. Fordi det ikke er mit. Bor du stadig hjemme hos mor? Hey, det skal vi ikke snakke om. Det gør jeg faktisk. Godt nok. Godt nok. Så er det ikke dig, der vasker tøj alligevel. Nej, det er selvfølgelig ikke. Jeg ved ikke, om kan vaskemaskinen godt tåle sådan noget savsmuld, eller Ja. din kan? Nej, men det ved jeg faktisk ikke. Jeg kører forbi min mor for det vasker.
Ja, okay. Fuck, tak. Jeg må ikke se komme ned, det er fandme i orden. Ja, det var... Så er der ligesom styr på det var sjovt det der. Nå, var det det? Så fik vi lige ryddet lidt op. Kan du se, vi har fyldt 2 big bags Med lort. med de her piskugler. Så jeg har købt en tredje, fordi jeg vidste, der var mere af det lort. Så det er faktisk næste punkt på dagsordenen, det er, at du skal lære at folde sådan en ud, fordi hold kæft, det er En raketvidenskab. pose? Det kan sgu da ikke være særlig svært. Nej. Hørte I det, han sagde? Værsgo, Christian Purløg. Får også lige en kniv, og så tager vi også lige tid på det. Nu bliver jeg udstillet, er I klar? Nej, nu gør vi det til en kæmpe ting, fordi han sagde, det var nemt. Det er meningen, den skal være foldet ud, sådan, så man kan putte noget i den, ikke? Ja. Den skal ikke bare være foldet ud, vel? Nej. Så siger vi timer. Er du klar? Ja, du går bare i gang. Okay. Det skal ikke være så svært, mand, at pakke en pose ud, mand. Må jeg fandme. Ja, vi har også rundet 40 sekunder. Hvor hurtigt er du om det? Jeg sagde ikke, at jeg var hurtig. Det var bare nu, du sagde, at det var skide nemt. Det kan sgu da ikke være så svært at pakke en pose ud. Så synes jeg bare, værsgo. What the fuck? Nej, det er fandme også en stor pose. Det er ikke godt nok, eller hvad? Hørte lige din lærling grine af mig? Ja, men det... Men er det ikke bare sådan her? Så er der junk bag, mand. Jo, det er sikkert okay. Det er sikkert okay. Du rundede 2 minutter. 2 minutter. Jeg har faktisk lyst til at sige, at det er en okay tid. Kan vi lige få det på kamera? Jeg er en decent håndværker, jeg ved det. Der er sgu da meget smart lige det der med at tage den over hovedet og... Ja, det er faktisk, når jeg skal lægge sengetøj på. Ja. Det er jeg heller ikke lige så god til, vel? Nej. Så jeg ender tit inde i dynebetrækket. Så må jeg give dig et godt trick? Ja. Du tager og vender sengetøjet omvendt, ikke? Ja. Så tager du lapperne ind i hvert hjørne. Trækker igennem. Det har jeg lært af Men jeg har altid bare en taget, god veninde. et hjørne af dynen, og så gået ind i dynebetrækket, og så fået den ud i hjørnerne. Ja, det fatter jeg ikke skid af. Nej. Men nu har du en pose i hvert fald. Det er stærkt. Det er stærkt. Så skal vi have gang i nogle spande. Det har vi... Skal den falde sammen? Det skulle den jo sådan set ikke, hvis den var pakket ordentligt. Nå, ja, okay. Så du lige prøve at trække lidt i den derovre. Og så prøver vi lige at sætte den lidt op af et eller andet her. Bum. Ja, ikke? Ja. Tips og tricks. Tips og tricks, mand. Hvis I skal have nogle håndværktips, så ring til mig. Du går altså ind i skuret, mand. Vi har taget purløg i lære i dag. Nå, det er ikke til din kanal, ja? Nej. Jeg skal bare lige sige det til YouTube-videoen. Skal jeg sige? Nu har jeg fandme... Nå, nu har jeg arbejdet nok, Samuel. Nu skal vi sgu også lave noget til... Nu skal jeg også lave mit arbejde, faktisk. Vi skal filme nogle videoer til din kanal også. Yes. Så det gør vi lige hurtigt. Si, senor! Jeg kan kun smage støv. Ja. Når du pudser næse senere, så skal det være sort. Det skal det. Men det får vi se. Lossepladses. Ja, så skal nu skal vi på Lodspladsen. Vi har lige filmet lidt til Samuels kanal. Det her, det skal også. Nu filmer jeg så det her til Samuels kanal. Men vi skal bare på Lodspladsen. Og du kører, fordi at, det der, det skal jeg fandme ikke køre med. Jeg kører, fordi det er sådan lidt shaky. Shaky. Det er sådan lidt, ja. Jamen, lad os gøre det. Det skal nok, jeg tror det er okay. Yes. Skal jeg sidde i midten, eller hvad? Det skal jeg jo nok. Sæt dig om i bagagerummet, kan du? Yes. Nixon Dixon. Nu er gået op for mig, at jeg stadig har dem her på. Nå, det har jeg sgu da også. Det er altid spændende det her. Hvor det ser risky ud. Står altså ikke helt godt heroppe.
Så er mig og Samuel færdige. Vi er færdige. Traileren er tømt, og det har været en stærk indsats fra din side. Hvad synes du om min lærling-performance? Jeg synes, den har været fin. Ja? Så jeg kunne godt lave noget mere? Det kan du sagtens. Næste gang, så skulle der være noget opbygning eller andet. Altså, vi har da udfordret for hjernen. Det er i hvert fald udfordret, ikke? Ja. Så i dag, der har det bare været at bryde lidt gulv op. Jeg har lige fået en smag del af det. Ja, okay. Så kan folk skrive nede i kommentaren, hvad skal jeg lave næste gang jeg arbejder? Det kan være opbygning, som Samuel siger. Kunne det være. Alt muligt. Skal vi lave noget helt andet? Hvad er en anden rolle? Jeg er frisk. Men det har været en fornøjelse. Stærkt. Så fik vi filmet lidt af videoer også, ikke? Det var det vigtigste. Så vi runder den af. Like og subscribe, eller hvad man plejer at sige på YouTube. Og så ses vi på et andet tidspunkt. Jeg kan ikke tage sådan noget seriøst. Nej, heller ikke mig.